Okay. Vi har om blodkredsløbet, og det er det system, der sørger for, at vi får transporteret glukose og ilt rundt i kroppen. Og her har vi så tegnet det såkaldte lille blodkredsløb, og vi har lungerne, og så har vi hjertet, og så har vi så har vi blodårene rundt om. Og hjertet, det er en muskel, der kan trække sig sammen og udvide sig, og som pumper blod rundt i kroppen. Og på den her side, der har vi vener, som transporterer det afvindede blod rundt, og på den her side, der har vi arterier, som transporterer det iltede blod rundt. Og det lille blodkredsløb, det starter i den øvre hulvene, hvor blodet kommer ind i det højre forkammer, og ved hjælp af hjerteklapperne, så her bliver det transporteret ned til hjertekammeret. Og derefter der kommer der ved lungerne, hvor det bliver iltet. Og så fra lungerne, så kommer det så ned i venstre forkammer, hvor det ved hjælp af hjerteklapperne igen kommer ned i hjertekammeret. Og så kommer det ud i det, der hedder rota, som er vores hovedpulsåre, der hjælper med at føre blodet ud til resten af kroppen. Og det bliver ført nedad her, og det bliver ført